Nu starter vi faktisk med noget ganske, ganske andet. Det skal handle om den gode hjælp, der findes derude til folk, der har brug for det. Den rigtig gode hjælp, som nogle mennesker stiller op og yder. Den hjælp, som bare kan falde det rigtige sted og gøre, at folk får et rigtig godt liv. Kan du sidde og tænke lidt over, hvad det er? Men ved I hvad, jeg har to gæster med i studiet her i aften, som kan fortælle det meget bedre. Jeg vil byde et stort hjertelig velkommen til dig, Gry, og velkommen til dig, Lotte. Og nu starter jeg over hos dig, Gry, og velkommen tilbage, siger jeg, fordi du er jo en kendt gæst her i mit program. Sidst du var her, der var du herinde med din lille datter, og du har også været her at synge. Ja, yeah, det er så dejligt. Nu kunne du tænke, skal Gry synge i aften? Det har hun lovet at gøre en anden god gang? Er det ikke sådan der? Det gør vi en anden gang. Gry, jeg vil starte med at sige tak for din store tillid, at du har valgt at komme i mit program i aften og fortælle en ganske særlig historie, som du aldrig har delt med pressen tidligere. Så jeg ser mig som sådan en lille eksklusiv person, hvor du har lyst til at komme ud med noget, der faktisk hører til din opvækst og din barndom at gøre. Hvis du spoler tiden tilbage, så er du egentlig opvokset i en dysfunktionel familie, der har været alkoholproblemer med videre. Ting, som egentlig præger både et voksenliv, men i alle tilfælde også din barndom. Hvor starter vi henne her? Jamen, vi starter egentlig... Jamen egentlig fra jeg er helt vildt lille, hvor det helt går galt, altså. Altså min far forlader mig i 2 år, og jamen, jeg holder op med at tale i 2 år, og har ikke helt det stærke forhold der til min mor, der har fået min lillebror, og videre, så senere får vi jo en ny familie, der kommer så bare, eller vi bliver en helt familie, ikke? Ja. Der kommer så bare meget, meget alkohol ind over, og så skal alt jo være så fint og udadtil, ja. Fordi så flytter vi i hus i Farum, og alt er jo dejligt, ikke? Ja. Men indenfor, der er jo tit bare så meget kaos hele tiden. Så jeg lærer jo egentlig, jeg lærer at finde ud af, hvordan at jeg takler kaos. Men der er bare aldrig, hvis der er stille og ro på, så venter jeg bare til, hvornår stormen kommer. Og det er ubehageligt, hvis man står i en skudlinje, og så jeg må tit flygte ud af vinduet og haft min farmsø, hvor jeg har grædt meget. Så jeg har været meget, meget alene. Det har også været svært, du ved, at få venner med hjem, for man vidste ikke helt. Det har også været rigtig dejligt derhjemme. Det er slet ikke det. Det er mere det der med, at det er utrygt. Og jeg ved ikke helt, hvordan en normal familie skal være. Så jeg har haft lidt problemer med det her med egentlig at have prøve at lave en tryg base. Jeg har også valgt ind i... jeg tog på scenen, fordi der følte jeg, at jeg kunne få fred, og der følte jeg, at jeg kunne bare være mig selv og stråle. Gå ind i dit eget rum. Ja, og tage en maske på, og så spille roller. Så på den måde, der klarede jeg igennem en masse år, ikke? Men så har der bare været en del kaotiske år også, og nu er jeg jo selv blevet mor, og jeg føler, at jeg har et stort ansvar for netop ikke at give det samme videre. Jeg vil gerne kunne give en rolig og tryg base og en dejlig opvækst, som jeg egentlig selv har. Fordi du altså har ønsket, ikke? Næsten, og ved du egentlig, hvad omkostningerne har været? Og der er rigtig mange unge, der kommer også fra dysfunktionelle familier. Så er jeg så kommet til også, at det er gået ud over med noget spiseforstyrrelse og sådan noget. Fordi der skulle være kaos, men ja, det er altid, der den eneste ting rigtig, jeg synes, jeg kunne have kontrol over, det er jo at stille sig op på vægten hver morgen og se, hvordan det ser ud, ikke? Ja. Og så sætte det system. Ja, jeg har haft bulimi også. Først startede det egentlig bare med, altså på teaterne, jeg dansede rigtig meget, og man skulle være så dejligt tynd hele tiden. Og så gik vi jo rundt og holdt konkurrencer, hvor mange dage vi kunne gå uden at spise noget som helst, ikke? Og nogen dejsede om på scenen en gang imellem, så huha, bare det ikke er mig. Og så pludselig, så begyndte man så at spise meget derefter. Så har jeg haft sukkerproblemer også, så det var der bulimien så kom ind, fordi at min hjerne overtalte mig hele tiden til, at jeg bare skulle ned, og jeg ved ikke, hvor meget sukker og kan jeg dårlig i. Så det skulle så op, man skulle helst kunne passe kostymerne dagen efter på teater. Og så det er jo det, når man så begynder at kaste op, så synes kroppen, den hele tiden skal gøre det. Ellers så gav den mig dårlig samvittighed simpelthen, hvis jeg kunne ikke tillade mig at have noget nede i min mave. Hvor mange år er vi tilbage her, du? Jamen det er egentlig, altså... Ja, det må være en 10-12 år siden, hvor det var rigtig alvorligt, hvor jeg tænkte, nu må jeg simpelthen vågne op, ikke? Så tror jeg, at det var 3 år siden, hvor jeg røg en depression, hvor jeg skulle tabe næsten 10 kilo til en rolle, som jeg også var. Og det kunne jeg også mærke, det tog overhånd. Fordi så pludselig er man nede, så er jeg nede på 50 kilo, og det skal jeg jo ikke være, men så sker der noget inde i mit hoved. Ikke? Tænk, hvis jeg går kilo op, ikke? Altså, hvis nu det ikke så fungerer sådan ordentligt rundt omkring. Og det er fortiden, der dukker op der til dig, jo. Ja, fortiden dukker op, fordi jeg ikke vant til tryghed. Men alle de år, Gry, altså nu det er jo mange ting. Altså vi snakker om din opvækst,
Vi snakker om det, at du tabte dit sprog i 2 år. Det er jo også meget alvorligt at blive et stille barn, der ikke snakker og formulerer. Vi snakker om alkohol, og vi snakker så også om, at du har fået bulimi senere hen i dit liv. Det er jo nogle rigtig voldsomme faktorer. Altså nu sidder du som voksen nu, og som du nævnte før, er du selv mor til lille prinsessen der. Hvor er du henne inde i hovedet med alle de her ting? Har du fået bearbejdet det? Har du fået behandlet det? Ja, det har jeg, og så behandler jeg videre. Der, jeg synes, det er hele tiden, jeg skal hele tiden arbejde på det, ikke? Fordi jeg kan jo godt, hvis der er nogle lidt triste dage, hops, så er det vægten, ikke? Så kan du jeg kunne da lige smide et par kilo eller et eller andet. Altså, så er det ligesom at gå op i, og så tænker jeg ikke på det. Du har stadig den med vægten liggende? Der er en lille en, så tænker jeg på sig, ej, det er fjollet. Kan jeg godt sige til mig selv, ikke? Du er sådan en smuk pige, du skal stoppe, skal du? Ja, det ved jeg godt, jo. Men det er også det vil bare altid være der, tror jeg. Og det er også det, så vil jeg jo gerne ud og hjælpe nogle andre, og jeg har. Ja. Nemlig rådgivet nogle unge, bare på mail og sådan noget, der har henvendt sig til mig. Ikke? Hvor er det fint, hvor du pøser af dine desværre dårlige fortid. Ja, men så heldigvis nu kan jeg jo så gøre noget godt, ikke? Ja, og nu står du frem med det, Gry. Det er jo meget stort. Og så begynder jeg også at skrive tingene ned, så på et tidspunkt håber jeg også, at der kan komme en bog ud fra min hånd om alle de ting. Gid dig som, ja. Der sidder arbejder på det. Ja. For sådan et stykke værktøj, ikke? Præcis. Og så lige nu så har jeg jo så valgt at hjælpe til at være ambassadør i organisationen. Og der kommer skønne Lotte nemlig ind i billedet. Som Lotte står for. Lotte, your choice. Altså, der er jo en skøn kobling mellem jer to, og det er jo en af grundene til, at I sidder som et match her i aften. Hvad kan du fortælle om your choice? Ja, men når jeg sidder og hører Gry fortælle, så kan jeg jo bare sidde og nikke. Ja, det var sådan, det var. Jeg har selv været bulimiker i 27 år og kastet op mellem 5 og 7 gange om dagen. Og for 7 år siden, der tog jeg en uddannelse som misbrugskonsulent. Og jeg har altid brændt rigtig meget for at arbejde med unge mennesker. Og det er, som Gry også siger, det er dybt kaotisk at vokse op i en dysfunktionel familie. Og det gjorde, at jeg fandt trygheden i kaoset. Så mit liv var meget kaotisk, indtil jeg blev 35 år og kom ud af mange af mine... Langt ind i dit voksne liv. Ja, så, og det har haft store, store konsekvenser for mit eget liv at vokse op i sådan en dysfunktionel familie. Hvordan formår du i dag at have overskud til at gå ind og hjælpe andre? Ved at have taget ansvar. Jeg tager et ansvar, da jeg er 35 år, der ændrer jeg fuldstændig mit liv og kommer ud. Jeg også har et alkoholproblem, og jeg er storrygende og pengemisbruger og bulimiker. Og... Wow. Så jeg har rigtig, rigtig mange misbrug bag mig, men jeg tager en beslutning. Enten så skal jeg leve af det her, eller også så skal jeg dø af det. Jeg havde kun de 2 muligheder tilbage. Jeg havde 2 børn, som var drivkraften, eller jeg har 2 dejlige børn, som er drivkraften for alt, hvad jeg gør i dag. Og det var kærligheden til dem, der gjorde, at jeg gjorde det. Ja, og da jeg blev udlært misbrugskonsulent, så kom jeg også til under min uddannelse at opleve meget omkring, jamen de mennesker og de unge mennesker, der kommer fra de dysfunktionelle familier, de har også svært ved at klare sig ude på arbejdsmarkedet. De har meget ofte er mindre bemidlet. De ryger ofte selv i misbrug på grund af den sociale arv. Og mange gange, så har de simpelthen ikke mulighed for at få hjælp, fordi at indimellem er der lange ventelister i behandlingssystemerne, specielt for spiseforstyrret. Vi har også grupper for has og narko og alkoholmisbrugere. Men da vi startede spiseforstyrret grupperne, der blev jeg noget overrasket over den tilgang, vi fik. Vi er næsten kimet ned. Og det er unge piger med anoreksi, bulimi, sundheds... afhængige, træningsafhængige, overvægtige, sukkerafhængige, alle former for madmisbrug. Så det viser, der er et stort behov. Der er et kæmpe behov, og det er jo ikke bare at være spiseforstyrret. Der er jo rigtig, rigtig mange sociale ting, der følger med, såsom kleptomani, prostitution, andre måder at skaffe sit stof på. Hvad er det, man kan gøre hos Your Choice? Hvad Your kan Choice, du for alle de her mennesker? Det vi gør, det er, at vi har en samling hver uge, eller en gruppe, hver uge. Vi tilbyder et 20-ugers behandlingsforløb fra januar. Lige nu kører vi faste grupper, og de har kommet hos os et helt år. Det vil sige, at vi er 2, der driver Your Choice, og vi laver et behandlingsforløb, hvor vi går ind og arbejder med adfærdsændringer. Vi arbejder meget på det kognitive system. Vi arbejder meget i forhold til at være misbruger, i forhold til det at kunne gå ind og tage ansvar for eget liv, ikke at være offer for sin spiseforstyrrelse. Vi sørger for, at der bliver lavet et netværk med de unge mennesker, fordi det er oftest det, der gør,
at de unge mennesker falder tilbage i misbrug, det er manglende netværk. Så vi vil gerne lave nogle sociale arrangementer, det var svært, og hjælpe de unge mennesker til at finde ud af, jamen, hvad er de egentlig, de er gode til. Spiseforstyrrelse handler jo ikke om mad, det er jo bare symptomet. Og det, der er så vigtigt, det er at få dem til at tænke anderledes, og få dem til at ture og tro på, at de også har et liv. Med så mange år som spiseforstyrrelse, der kan det være rigtig svært at komme ud af. Og det vil så sige, at mange gange har de måske et behandlingsforløb, mange behandlingsforløb bag sig. Men det vi godt vil gøre, det er at skabe det der fantastiske netværk af venskaber og af sammenhold og fællesskab. Og troen på det, efter de mange nederlag, folk som måske ofte har haft. Og det især netværk nemlig, hvor jeg også vidste, jeg var jo også bare helt alene, ikke? Og næsten altid holdt alle venner, altså aldrig rigtig haft nogen venner. Altså bare været alene i det hele tiden, ikke? Og der har det været fantastisk, at jeg var lille, at jeg kunne have gået hen sådan et sted, ikke? Det er meget ensom barndom, du har. Jeg er meget ensom, synes jeg. Og ja, så jeg prøvede at gøre alt for ikke at være derhjemme, fordi det var alt for hårdt, så jeg gik jo ind til meget sport. Jeg dansede rigtig meget, meget ballet og teater, så jeg ikke skulle være hjemme, ikke? Men alt det var så overfladisk, og jeg havde brug for ligesom nogen at tale med. Ja. Og så selv senere, det var også først her, midt i 30'erne, jeg lige har sagt, hov, der er et eller andet galt, ikke? Jeg kan stadigvæk mærke, at der er nogle mønstre. Ja. Ikke? Jeg vil gerne prøve at skabe noget kaos, fordi det er det, jeg er tryg ved. Ikke? Det er det, du kender. Ja. Og der kan jeg mærke, hov, og så det er skønt bare at komme ud og tale med nogle andre, der også har det på den måde. Mm. Og det var der, hvor jeg også kommer ind, og der, så vil jeg også være der som nogle andre. Og der har I fået et fantastisk samarbejde. Man skal ikke sidde derhjemme alene med det. Altså. Ej, og det er jo også en appel, du sender afsted til dem, som sidder og ser det her nu, at man skal ikke sidde alene med det. Nej. Og når man er ked af det, så er man som ung, man har lov til at være ked af det. Der er noget galt derhjemme, ikke? Ja. Ja, selvom man så får at vide, nu er det jo godt nok i dag. Det kan være i aften, det. Men i morgen så er det jo fint igen, og vi tilgiver hele tiden, ikke? Selvom at det har været så ubehageligt. Ja. Så er det at råbe og tage knoglen op, altså vide, hvor man skal ringe. Hvor svær er den skriveproces for dig? Nu nævnte du før, at du godt kunne tænke dig at lave en bog. Hvor svær er den skriveproces at få formuleret de her ægte oplevelser, du har haft gennem din barndom? Jamen, jeg synes, at det begynder her nu at blive. Det er rart for mig, og jeg starter egentlig bare med at skrive en masse små historier og oplevelser. Og så derefter, så ser jeg, hvad kan man så gøre, ikke, for hvad jeg så har gjort for at komme ud af det. Men jeg blev nødt til netop at starte med at skrive nogle af de ubehagelige ting. Og det er jo nok en super bearbejdelsesproces, at du giver dig selv den bog, tror jeg. Ja, det er rart, og så skal den selvfølgelig læses igennem og skrives igennem og sådan. Så der er en rigtig skøn kobling mellem jer to nu i forhold til Your Choice. Ja, det er rigtig vigtigt at sige, at det er gratis at komme ned i Your Choice. Yeah, vi er støttet af fonde, og vi er jo rigtig taknemmelige for bidrag. Nej, til at få hjælp. Det er gratis, og vi søger fonde nu også til at kunne hjælpe folk, og de kan få nogle individuelle samtaler. Vi er hele tiden, vi søger sponsorer ud i behandlingsverdenen i forhold til at kunne støtte op omkring vores projekt. Så det er bare med fuld frimodighed. Ring til os, skriv til os, og vi vil sørge for, at I kommer i en gruppe. Er der en hjemmeside, Lotte? Ja, det hedder Your Choice, Your Future, YFYC. .dk. Og der er altid enten få fat i mig eller Bolette Rønne, så man kan ringe ind og stille et spørgsmål. Man er jo nok nervøs og usikker og gode grunde. Og man kan maile. Der har fiaskoer med de behandlingsforløb, de har været igennem. Ja. Ikke? Og man kan også maile til os, og vi kontakter altid inden for et døgn, har man spar, så man ikke skal sidde og tro, at man bliver forladt. Det der synes jeg lyder så dejligt omkring hele det projekt, det er jo, at det er jo ikke mennesker, der er taget ud af en helt anden rolle. Det er mennesker, der selv har ting med jer, som gør, at de mennesker, der kommer og har problemerne, der kan I genkende til det og næsten mærke følelsen selv, fordi I har været der. Ja, og så kan vi også hurtigt igen lidt om, når vi selv har været der, når unge så begynder, du ved, at undskylde eller at tale sig ud af det, eller det er ikke noget, ikke? Så kan man lige se igennem, så kender vi selv mønstrene. Nej, der er sådan noget, de ikke. Jeg vil gerne en anden gang lave mere på jeres. Jeg håber, når I har arbejdet lidt mere med Your Choice, og du måske er nået lidt tættere på din bog, at I har lyst til at gæste mig igen. Og så vil jeg sige tak, fordi I kom, og skønt, der er folk som jer, der er med til at hjælpe, at andre får et bedre og et godt liv. Og så kunne du sidde og tænke, jamen Gry, sidst hun var i Mettes Mix, der sang hun. Det gjorde hun også. Jeg kan sige til dig, at albumet Thousands of Butterflies, det er stadig til salg, så du kan gå ind på Grys hjemmeside, der kan du købe den. Og så har Gry lovet, at når de kommer en anden god gang, så er jeg sikker på, at vi får en sang eller to. Stort tak, fordi I lagde vejen forbi her i aften.